jeg kunne ikke tage at varme et ordentligt stort fuld kogende vand, så det bliver kogende vand, der kommer sæbe i, og så hælde det der kogende sæbevand ned i tønden, så kan det få lov at stå i blød til i morgen, og så kan vi rense den helt, så har vi en god tønde. Sådan er det nu. La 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 ai do dum ba di do la di do lo dum ba da do la da. Valdemar. Valdemar. Det her må jeg altså have. Ja, mange. Der kan nogle røverhistorier. Og kunne du ikke synge den der ualmindelige sjove sang der? Nej, det kan jeg ikke.